Godmorgen og velkommen til Lyden af forår i Berlin. Og til gudstjeneste her på P1. Jeg hedder Simon Kankers Larsen, og jeg står lige nu i Christianskirken i Berlin. Dannebro vejer fra toppen af flagstangen, og klokkerne, som du kan høre, ringer i tårnet her ved den danske kirke. For om et øjeblik, så er der gudstjeneste på dansk her i Berlin og i din radio. Dagens prædikant er Iben Winther Nordenskov. Er der et folk, der fylder meget i Berlins gader, så er det den danske. Eller danskerne. De er meget glade for at være turister her i hovedstaden. Omkring 3.000 danskere bor permanent her i byen for at arbejde, studere eller blot nyde byens særlige puls. En del af dem har boet her permanent, og de har boet her i mange år, og de har været vidner til den turbulente historie, som Berlin har været igennem. Så er der mange gode grunde til at kunne hejse Dannebro og have dansk kirke i byen til den danske menighed. Christianskirken har gennem historien været samlingspunkt for danskerne, ligesom den er det i dag. Men det, at der er en dansk kirke i Berlin, og så man kan hejse et dansk flag foran, er ikke nogen selvfølge. Historien for den danske kirke begyndte for godt 100 år siden og hænger tæt sammen med den spændende historie, som Berlin selv har. I slutningen af 1800-tallet og i begyndelsen af 1900-tallet oplevede Berlin en voldsom vækst, og der var meget arbejde at få, også for danske håndværkere og ingeniører, der kom til byen. Nogle flyttede hjem igen, men andre blev boende og oplevede på nærmest hold både Berlin og Tysklands udvikling frem mod 1. verdenskrig og senere nazismen og 2. verdenskrig. I takt med, at antallet af danskere i starten af forrige århundrede voksede, opstod behovet også for et dansk samlingspunkt og en menighed, muligheden for at gå til dansk gudstjeneste. Og med støtte fra Rigsdagen blev det muligt at ansætte en dansk præst i Berlin i 1912. I de første år lejede man sig ind i den bøhmiske lutherske kirke i bydelen Kreuzberg. Her holdt man hver søndag gudstjeneste, og i løbet af ugen var der blandt andet dansk undervisning. Menigheden gik dog i gang med at samle penge ind i Danmark med henblik på at kunne få sin egen kirke i Berlin, og i 1928 blev den første Christianskirke taget i brug. Den lå centralt i Stresemannstraße nær Potsdamer Platz. Det var dog de turbulente mellemkrigsår, hvor det med Hitlers magtovertagelse i 1933 blev stadig vanskeligere at være udlænding i Tyskland. Kirken blev overvåget, og mange danske familier flyttede i den periode hjem til Danmark. Under selve 2. verdenskrig og besættelsen af Danmark, hvor arbejdsløsheden er stor, kommer mange danskere dog retur til Berlin for at få arbejde. Også i den periode var den danske kirke et vigtigt samlingspunkt. Kirken i Stresemannstraße undgik ikke krigens bomber. Tage og vinduer blev sprængt i stykker, og i lange perioder fungerede den ikke som kirke. I 1948 blev den genindviet, men nu i en kirke i en forandret by. Amerikanerne, russerne, englænderne og franskmænd havde delt Berlin i 4 dele. Den danske kirke lå tæt på den nye grænse mellem øst og vest i den vestlige del af byen. I august 1963, da Berlinermuren blev bygget og delte byen, blev også den danske menighed delt. Hurtigt fik den daværende danske præst etableret en fast gudstjeneste hver 14. dag i en kirke i Østberlin, og de gudstjenester blev en vigtig livline for de mange, der var endt bag muren i Østberlin. Udover sin prædiken, som præsten måtte smule gennem checkpoints, medbragte han også cigaretter, kaffe og andre varer, som var vanskelige at få fat i, og nyt fra Danmark og resten af verden. Men menigheden fik lov til at beholde sin kirkebygning i Vestberlin. Grunden blev eksproprieret, og for de penge, man får i erstatning, egne indsamlinger samt et billigt lån fra den tyske kirke, kan man i 1967 bygge den kirke, som jeg er i lige nu. Den hedder som den første kirke også Christianskirken. Kirkerummet herinde er lyst med store vinduespartier ud mod gaden og plads til 60 mennesker. Selvom kirken er relativt ny, er historien også med her i kirken. Forældretavlen er fra den første kirke og forestiller lignelsen om den fortabte søn. Døbefonten, alteret, nummertavlen på væggen og prædikestolen er også fra den tidligere kirke og er alle lavet i træ. Og det samme gælder kirkeklokken, som du kan høre i baggrunden. Den er også fra den første kirke. Alt er reddet og har overlevet 2. verdenskrig og vidner om den historie, som den danske menighed her i byen har været en del af. I dag er muren faldet, og Berlin oplever igen vækst og stor interesse fra udlandet. Det mærker man også i menigheden her, hvor medlemstallet stiger, så der nu er mere end 200 medlemmer. Her er hver uge gudstjeneste. Der er dansk undervisning for både børn og voksne, babysalmesang i samarbejde med en lokal tysk kirke, café for ældre, og så er der hvert år et meget berømt julebazar,
som er et stort tilløbsstykke, og som har fundet sted hvert år siden 1967, hvor kirken blev bygget. Kirken er en del af Danske Sømands- og Udlandskirker, DSUK. Ja, faktisk er det den ældste af de danske udlandskirker. Organisationen sikrer, at folkekirken er til stede i hele verden, hvor der bor danskere, så der er en præst, der kan prædike på dansk, kan hjælpe med sjælesorg og stå for kirkelige handlinger der, hvor danskere er samlede. En af de præster er dagens prædikant, nemlig Christianskirkens præst, Iben Winther Nordenskov. Hun har været her ved kirken siden 2011. Ved orglet sidder organist Anne Mette Iversen. Hun indleder gudstjenesten med et postludium, hun selv har komponeret. Det hedder Vores Træ. Søndagen er 3. søndag i faste, og på side 1086 i salmebogen kan du finde denne søndags tekster. Velkommen til gudstjeneste fra Berlin.
os alle bede. Herre, jeg er kommet ind i dette dit hus for at høre, hvad du, Gud Fader, min skaber, du Herre Jesus, min frelser, du gode Helligånd, i liv og død, min trøstermand, vil tale til mig. Herre, oplad nu således ved din Helligånd, for Jesu Kristi skyld mit hjerte, at jeg af dit ord kan lære at sørge over mine synder og at tro i liv og død på Jesus, og hver dag forbedre mig i et helligt liv og levned. Det hører og bønhører Gud ved Jesus Kristus. Amen. Vi synger nu nummer 336, hvor Gud han er så fast en borg.
Lad os alle bede. Du er himlens og jordens skaber. Tak fordi du sendte din søn til os for at tilintetgøre løgnens magt i vor verden. Vi beder dig, lad ingen bedrage os med tom snak og letkøbte sandheder. Men når vi drages og lokkes af satans blændværk, giv os da din hellige ånd, så vi oplyses med sandhedens lys. For Jesu lidelses skyld, hold os fast med dit ord nu og i evighedernes evighed. Amen. Denne hellige lektie skrives i 2. Mosebog. Da sagde Herren til Moses, skynd dig ned. Dit folk, som du førte op fra Egypten, har handlet slet. De er allerede vede fra den vej, jeg pålagde dem at følge. De har støbt sig et billede af en tyrekalv. De har tilbedt den og ofret til den, og de har sagt, her er din Gud Israel, som førte dig op fra Egypten. Og Herren sagde til Moses, nu har jeg set, at dette folk er et stivnakket folk. Lad mig bare tilintetgøre dem i min vrede. Men dig vil jeg gøre til et stort folk. Dagen efter sagde Moses til folket, I har begået en stor synd. Nu vil jeg gå op til Herren, måske kan jeg skaffe soning for jeres synd. Så vendte Moses tilbage til Herren og sagde, ak, dette folk har begået en stor synd. De har lavet sig en Gud af guld. Gid du dog vil tilgive dem deres synd. Men hvis ikke, så slet mig af den bog, du fører. Amen. Vi synger nu nummer 46, Sorg i og glæde.
Denne hellige lektie skrives i Johannes åbenbaring. Skriv til englen for menigheden i Efesos. Dette siger han, som holder de 7 stjerner i sin højre hånd, han som vandrer mellem de 7 guldlysestager. Jeg kender dine gerninger og din møje og udholdenhed, og ved, at du ikke kan døje de onde, og at du har prøvet dem, der påstår at være apostle, men ikke er det, og har fundet, at de lyver. Du har udholdenhed og har døjet meget på grund af mit navn, og er ikke blevet træt. Men jeg har det imod dig, at du har svigtet din første kærlighed. Husk derfor på, hvorfra du er faldet, og omvend dig, og gør de gerninger, du først gjorde. Ellers kommer jeg over dig og flytter din lysestage fra dens plads, hvis du ikke omvender dig. Men det fortrin har du, at du hader nikolaiternes gerninger, som jeg også hader. Den, der har ører, skal høre, hvad ånden siger til menighederne. Den, der sejrer, vil jeg give at spise af et livets træ, som står i Guds paradis. Amen. Og lad os sammen bekende vor kristne tro. Vi forsager djævelen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på 3. dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Vi synger nu nummer 305, Kom Gud Helligånd, kom brat.
Jeg er ikke kommet af mig selv, men det er ham, der har udsendt mig. Hvorfor forstår I ikke, hvad jeg siger? Fordi I ikke kan høre mit ord. I har djævlen til far, og I er villige til at gøre, hvad jeres far lyster. Han har været en morder fra begyndelsen, og han står ikke i sandheden, for der er ikke sandhed i ham. Når han farer med løgn, taler han ud fra sig selv, for løgner er han og fader til løgnen. Men jeg siger sandheden, derfor tror I mig ikke. Hvem af jer kan påvise nogen synd hos mig? Når jeg siger sandheden, hvorfor tror I mig da ikke? Den, der er af Gud, hører Guds ord, men I hører ikke, fordi I ikke er af Gud. Jøderne sagde til ham, har vi ret i at sige, at du er en samaritaner og besat af en dæmon? Jesus svarede, jeg er ikke besat af en dæmon. Jeg ærer derimod min far, men I vanærer mig. Jeg søger ikke min egen ære. Der er en, der søger den, og han dømmer. Sandelig, sandelig siger jeg jer, den, der holder fast ved mit ord, skal aldrig i evighed se døden. Amen. I byen Schönberg var en skole i de sidste barske måneder af 2. verdenskrig blevet indrettet som fængsel. Her havde den tyske teolog og præst Dietrich Bonhoeffer netop udtalt de sidste ord i den afsluttende bøn til den andagt, hans medfanger havde opfordret ham til at afholde, da døren gik op, og befalingen om, at han skulle gøre sig færdig og komme med, lød. Det var søndag den 8. april 1945, første søndag efter påske, og teksten, han havde prædiket over til andagten, var fra det første kapitel i 1. Peters brev. Lovet være Gud, vor far, vor Herre Jesu Kristi far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Alle de tilfangetagende vidste, hvad de bydende ord om at komme med betød. Bonhoeffer gjorde sig parat til at følge med, tog afsked med sine fæller og udtalte da de berømte ord til cellekammeraten Payne Best, ord der genklang af det forkyndte i andagten minutterne forinden. De lød, dette er enden, for mig begyndelsen på livet. Ved morgenry den følgende dag blev den blot 39-årige Bonhoeffer hængt i koncentrationslejren Flossenbürg, sammen med de af de øvrige sammensvorne bag attentatet på Hitler i 1944, der endnu var i live. Bonhoeffer var trods sin unge alder allerede en velkendt teolog og prædikant, såvel i Tyskland som i udlandet, og ikke mindst kendt på grund af sin stærke kritik af og modstand mod Hitler. Blot 2 dage efter Hitlers magtovertagelse i januar 1933 holdt han et radioforedrag, der blev kontant afbrudt efter disse ord. Føreren må være sig ansvarlig bevidst om sin autoritets klare begrænsning. Forstår han sin funktion anderledes, end den er begrundet i sagen, lærer han sig begejstre til, at den førte at fremstå som dennes idol, og den førte vil altid håbe det er ham, så glider førerens billede over i forførerens, så handler han forbryderisk mod den førte, såvel som mod sig selv. Den ægte fører må lede den førte væk fra sin person til anerkendelse af ordningen og embedets sande autoritet. En fører og et embede, der forguder sig selv, spotter Guds. Når jeg her har opholdt mig lidt ved Bonhoeffers tragiske endeligt og modstand mod nazismen, er det ikke for, som det måske kunne tænkes, at tale om nazismen som djævelens værk, selvom der ikke synes at være den fjerneste tvivl om, at Adolf Hitler var den mest antikristne leder, Europa i kristen tid har haft. Og det står formentlig heller ikke til diskussion, at de gerninger, der blev udøvet i KZ-lejrene under nazismens regime, hvor ondskaben havde frit lejde, må have været et sandt helvede for fangerne. Hagekorset, der drejer sig om egen akse i en evig cirklen om sit eget gudløse centrum, er i sandhed et forvredent kors. Men som en klog mand engang gjorde opmærksom på, skal man her være varsom. Troen på, at nazismen er enestående i sin ondskab, rummer den betænkelige implikation,
at verden kan deles op i de gode og i de onde, i det nazisterne er de onde, og vi andre ifølge en ugyldig modsætningsslutning er de gode. Når man opererer med begrebslogikken de onde kontra de gode, så afsætter dette uvægerligt selvretfærdighedens og skinhellighedens skift. Den mønstergyldige skildring heraf er evangeliernes skildring af farisæerne og de skriftkloge slæng, der var så ivrige efter at slå Kristus ihjel, for at folket kunne bestå. Han var jo en overtræder, altså en ond mand, og en sådan må man gerne slå ihjel. Man er faktisk god, når man gør det. At danse om guldkalve, som vi hørte om det ved gudstjenestens begyndelse, var og er ikke en engangsfortælelse fra menneskets side. Der har gennem tiderne været mangt en dans om så meget andet end ædelmetaller. Det værer sig forskellige ismer, og for den sags skyld også antiismer. Ja, der danses til stadighed. Nej, grunden til, at Bonhoeffer nævnes, er hans sidste ord til cellekammeraten Best. Dette er enden, for mig begyndelsen på livet. For netop de ord udtrykker troen på evangeliet til i dag. Det er ord, der gjorde det muligt for den nøgne og torturerede Bonhoeffer at gå med rolige skridt til galgen. Den, der holder fast ved mit ord, skal aldrig i evigheden se døden. I det Guds ord, som Kristi liv, død og opstandelse er en åbenbaring af, er alt på spil for mennesket. For Kristus er Guds nådige tilgivende ord til sin elskede skabning, og troen derpå slår, som vi synger det med Grundtvig, den gyngende bro over det dyb, der ved synden er gravet mellem skaberen og skabningen. Ved troen på det tilgivende ord, som Kristus er, sættes mennesket i en evighedsrelation. Og det er denne evighedsrelation, der kan få dømte til at gå døden roligt i møde. Men det er til lige denne evighedsrelation, der sætter mennesket på plads i dets forgængelighed, og dementerer enhver tro på, at skabningen kan skabe sig selv og være sin egen herre og dommer. Dommer, anklager og forsvarer, ingen kan med ret føre sin egen sag. Dommen er ikke vor egen, men Guds. Derfor kunne Bonhoeffer frimodigt gå med, da budet lød, beroliget over, at dommen over ham i sidste instans allerede var talt ved vor Herre. I troen på, at dommen allerede er fældet i Kristus, virkede det forunderlige for Bonhoeffer, som skal virke for et hvert menneske til alle tider, at vi ikke skal spekulere over timen og dagen, men tage os af livet, koncentrere os om at leve det, tage det på os med al den sorg og glæde, det fører med sig. Ja, at tage os af døden med samme frimodighed som af livet. I Schönberg blev fangerne beordret til at komme med. Det var dommen, menneskets dom over mennesket, der lever med det forvrængede kors foran sig. I Kristus lyder dommen, kom til mig. Det er den dom, vi i troen er under og samtidig sat fri af. Dømt med Guds nådige dom, hvor Kristi kors sættes foran os. Med det kors for vort ansigt og bryst skal vi aldrig i evighed se døden. Det er evighedsforholdet, der afslører løgnen. Ordet om evigheden er det sande vidnesbyrd om mennesket, der sætter det frit til at være skabning, og med Bonhoeffers ord at blive sin autoritets klare begrænsning klar. Evigheden er den grænse, der definerer mennesket. Sagt med augustinske ord er der tale om, at mennesketilværelsens døre og vinduer bliver åbnet ud mod evigheden i dommen over den tilværelse, som mennesket har bemægtiget sig selv. Dermed kan den beklumrede, selvforgudende hovmodsluft, som hedenskabens forkyndelse af sig selv som menneskeudviklingens slutpunkt har fyldt den hele tilværelse med, forsvinde, og den friske luft fra evigheden med helsebringende ydmyghed strømme ind i stedet. Over for Kristus indser vi, at vi er skyldige. Over for vores næste er vi skyldige. Dommen er da forunderligt nok, at han tager vores skyld på sig på korset og gør alting nyt. I bytte får vi nemlig alt, hvad han fører til. Tro, håb og kærlighed, og håbet om opstandelse fra de døde.
Kristus går os dermed fri til at leve et nyt liv i ham. Dommedag er således, at vi sammen med Kristus skal opstå til et nyt liv. Det liv er vi fra dåben korstegnet til, er vi mærket til, et liv i Kristus. Som vi igen kunne synge med Grundtvig, ej mere du gruer for dommedag, du ved din dommer har ført din sag. Således må vi leve af det håb, vi blev genfødt til. Det håb, der ligesom troen og kærligheden må lukkes ind i bevidstheden, hvis den mudrede menneskelige eksistens skal lykkes. Med det håb er vi givet tilbage til og henvist til at leve det liv, som vi nu engang er sat i, og i frimodighed afvente kongens komme. Det er troens mod. Givet tilbage til at leve et dejligt langt liv. Givet tilbage til at tage os af vores liv. Og med troens ubekymrethed kan vi så interessere os så meget mere for vores tid inden tidens ende. I forkastelsen af afgørelsen over for frelsens liv, som Guds tilgivelse betyder en fordring om, at mennesket skal træffe, bliver mennesket netop til et djævelens eller løgnens barn, fordi denne forkastelse medfører, at mennesket venter en anden Kristus der, hvor Kristus allerede er kommet. Mennesket vil vedblive med at vente på Guds rige der, hvor dette allerede er i frembrud. Mennesket vil vedblive med at opstille sin egen retfærdighed over for Gud ved sin opfyldelse af Guds bud. Men Guds retfærdighed er åbenbar. Den er åbenbaret uden lov. For det er sagt, at Gud retfærdiggør syndere uforskyldt af noget ved den forløsning, som er i Kristus Jesus. Ja, dommeren har ført den anklagende sag, en dom til frikendelse. I sin forkastelse af Jesus som Kristus, som vi hører om det i evangeliet til i dag, er fariseismen, skinhelligheden, selvretfærdigheden og dømmesynen, i hvilken skikkelse og i hvilken tid det end optræder, afsløret som den ringe menneskets eksistens. Afsløret der, hvor Guds ord lyder, men hvor intet øre er åbent for at høre det. Det farisæiske menneske er mennesket, der selv tror, at det lever, men som dog er levende dødt. Det liv dør mennesket af, fordi det lever af sig selv, ikke af Gud. Men det menneske, der hører Guds tilgivende ord i Kristus og holder fast derved, tror, at det skal leve, om end det skal dø. For det menneske er døden enden, men også begyndelsen på livet. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Vor far i himlen, vi takker dig for den kærlighed, hvormed du altid følger og forfølger os. Vi beder dig for din kirke, for os som her og nu er din kirke, at vi ikke må samles om os selv og om, hvad vi kan og vil og tror, men frimodigt samles på din befaling og i håb til dig alene. Vi beder dig for vort land og vort folk. Tak for vort fædreland, hvor så meget godt er beredt os. Bevar Danmark frit og bevar dets fred. Vær med vor dronning og med hele det kongelige hus, med regering og folketing, med alle, som skal råde og styre, også her, hvor vi bor. Vi beder dig for hele den lidende verden og for os med den, at du vil knytte os sammen og give os at forstå, at en er vor Gud, og at vi er hinandens skyldnere. Herre, lad os erkende vor fælles skæbne og vort fælles håb til din barmhjertighed. Vær du med de syge og sorgfulde, med alle ensomme og med dem, som ingen kan lide. Vi beder dig for alle vore kære. Tak for hver en, som holder af os og holder os ud. Tak for dem, der hører med i vort liv, levende som døde. Følg du os på alle vore veje og drag os stedse tilbage til dig, når vi farer vild. Og vær du for os sammen med vore døde, nu og i al evighed, vor fred og vort håb. Amen.
Og jeg skal komme med følgende bekendtgørelser, at der på fredag den 28. marts kl. 19 er jazzaften her i kirken. Det er vores husband Blue Closet Jazzorkester under ledelse af Wolfgang Jørgensen, der leverer musikken til denne hyggelige aften. Og tilmelding kan ske til mig. Der er gudstjeneste igen her i kirken den 6. april, og det er kl. 14.30. Hvad der ellers er arrangementer, kan der læses om i Kirkebladet og på vores hjemmeside. Som nadversalme i dag synger vi nummer 69 i salmebogen Du fødtes på jord, nummer 69. Og vi synger de 2 sidste vers efter det sidste nadverbord. Hvad der i dag bliver lagt i kirkens indsamlingsbøsser går til Christianskirkens drift og vedligeholdelse, og vi siger tak for hver en gave. Og lad os rejse os og med apostlen tilønske hinanden, hvor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med os alle. Amen. Vi synger nu nummer 166, Så skal dog Satans rige.
Opløft jeres hjerter til Herren. Lad os prise hans navn. Hellig, hellig, hellig er Herren Gud den almægtige, han som var, og som er, og som kommer. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Opstandne Herre og Frelser, du som selv er til stede iblandt os med al din kærlighedsrigdom. Giv os at modtage dit legeme og blod til din ihukommelse og til stadfæstelse i troen på syndernes forladelse. Rens os fra synd og styrk os i det indre menneske, at du må bo ved troen i vore hjerter. Gør os faste i det evige livs håb. Giv os at vokse i kærligheden, for at vi med alle dine troende må blive et i dig, ligesom du er et med faderen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Vor Herre Jesus Kristus i den nat, da han blev forrådt, tog brødet, takkede og brød det, gav sine disciple det og sagde: Tag dette og spis det. Det er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til min ihukommelse. Lige så tog han også kalken efter aftensmåltidet, takkede, gav dem den og sagde: Drik alle heraf. Denne kalk er den nye pagt i mit blod, som udgydes for jer til syndernes forladelse. Gør dette, så ofte som I drikker den, til min ihukommelse.
den korsfæstede og opstandende frelser, vor Herre Jesus Kristus, som nu har givet os sit hellige legeme og blod, hvormed han har gjort fyldest for al vores synd. Han styrke og opholder os derved i en sand tro til det evige liv. Fred være med jer. Lad os alle bede. Vi takker dig, Herre, vor Gud almægtige Far, fordi du i din barmhjertighed vederkværer os med disse livssalige gaver. Vi beder dig, at du vil lade dine gaver komme os retteligt til gode, til at styrke vor tro, grundfæste vort håb og gøre den indbyrdes kærlighed levende iblandt os for din søns, Jesu Kristi, vor Herres skyld. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Vi synger nu nummer 217, Min Jesus lad mit hjerte få. Jesus,
Lad os alle bede. Herre, jeg takker dig af hele mit hjerte, fordi du har lært mig, hvad du vil, at jeg skal gøre. Hjælp mig nu, min Gud, ved din Helligånd for Jesu Kristi skyld, at jeg må bevare dit ord i et rent hjerte, deraf i troen styrkes, i et helligt levned forbedres, og mig derved i liv og død trøste. Amen. Vi har været til gudstjeneste i Berlin her til morgen fra den danske kirke Christianskirken. Organist Anne-Mette Iversen slutter med postludiet variation nummer 18, som hun selv har komponeret. Og dagens prædikant var sognepræst Iben Winther Nordensgaard. Og hun står her sammen med mig, fordi der er lige et par minutter, inden vi slutter transmissionen. Tak for en fin gudstjeneste. Ja, velbekomme. Din prædiken startede du jo med Bonhoeffer og Hitler og nazismen. Jeg tænker, er det sådan en særlig prædiken at holde i Berlin, hvor tingene jo er sket? Ja, det synes jeg absolut, det er. Altså, det er jo ikke, fordi jeg driver på nazismen hver søndag, jeg prædiker. Men det er klart, at når man befinder sig som dansk kirke i Berlin, i Tysklands hovedstad, så er det nærliggende, at man tager fat i nogle af de ideologier, i hvert fald, der har hersket her. Sammen med dem, og står også ambassadøren her i Berlin, den danske ambassadør, Per Poul Hansen. Hvad betyder det for jer at have en dansk kirke i Berlin? Kirken er en af de store hjørnesten i det danske samfund her i Berlin, og vi har et meget tæt og godt samarbejde mellem ambassaden og kirken. Vi kan sige, at vi hjælper hinanden, hvor det er muligt, og vi deltager meget gerne i kirkens arrangementer og i understøttelsen af kirken. Hvorfor er det vigtigt at have en dansk kirke i Berlin? Hvorfor skal der prædikes på dansk? Der er mange lutherske kirker hernede. Der er mange lutherske kirker hernede, men det vil jeg sige er modersmålet. Det er absolut det, der når hjertet bedst. Når man synger om, at det danske sprog, du er min moders stemme, så har det noget helt korrekt over sig. Det er simpelthen det, man måske både er kommet til tro ved, men også det, man vokser i troen med, tror jeg. Jeg fortalte før gudstjenesten om den meget spændende historie, menigheden har været igennem, også byen i Berlin, og de to ting hænger jo sammen. Hvordan er I kirke i dag, når det ikke er brydningstid på samme måde? Ja, så er vi jo kirke for de danskere, der nu engang befinder sig i Berlin. I øjeblikket har vi et meget stort ungdomsarbejde med de unge, der kommer herned for kortere eller længere tid. Og det er klart, at der kan vi virke som et hjem for dem. Og nogle gange er det måske, tror man, det er nemt at komme til Berlin og få et job hurtigt eller en billig lejlighed, og det er altså ikke altid så nemt. Og så har de et sted her, hvor de en gang om måneden kan komme. Der kommer 40 unge mennesker en gang om måneden, og så hjælpe hinanden. Og ambassadør Per Poul Hansen, kort her til sidst. Hvad betyder det også for jer at have sådan et sted som kirken her? Altså som præsten, som Iben siger, blandt andet ungdomsarbejdet er en glimrende indsats. Det er også en indsats for de ikke så få ældre, som bor i Berlin, og så selvfølgelig for alle dem indimellem, de ældre og de unge. Men det er med til at fremme danskheden i Berlin, være et sted, hvor danske kan samles om mange forskellige arrangementer. Og det kunne vi også se her til morgen. Der var jo mange i kirke. Tusind tak, fordi vi måtte få lov at sende gudstjeneste her fra Berlin. Jeg kan lige nå kort at fortælle, at der i eftermiddag er gudstjeneste på IDEA-kirken. Det er klokken 14 på DRK, og på vores Facebook-side kan I se billeder her fra kirken i Berlin. Det var Niels Flensted, der stod for produktionen i dag, og her er det Simon Kangas Larsen, der vil ønske alle en rigtig god søndag.